så tidligt hjemme. Ja, du sagde selv, at Fine hun var en gave til hele familien, ikke? Så hvor har du tænkt dig at tage hen? Hvem er du? Ja, din mors kusine. Nå, er du den snappede kælling fra Kina? Så, du skal ud af den her by. Jeg synes måske bare, du overreagerer en lille smule. Fuck dig. Nej, okay, ved du hvad, jeg fortryder alt, hvad jeg sagde. Jeg synes overhovedet ikke, du overreagerer. Det var en meget fornuftig og normal reaktion. Hun er hjemme i løbet af et par dage. Og hvordan kan vi være sikre på det? Hendes kort er spærret. Hotelværelse er dyre. Og hendes mobil er på mange lige blevet lukket, så hun er fuldstændig isoleret. Hvad laver hun? Det er happy baby pose. Det er rigtig godt for ens indre balance. Hvorfor søren? Jeg har inviteret Line med i møderum. Gud, hej. Vi talte ikke om dig. Du var bare... Ja, okay, vi talte totalt meget om dig. Ja. Ja, det er bare børnehaven. Skal du ikke tage det? Hvis det er vigtigt, så ringer I nok på skadestuen, ikke? Biseksuel, det er bare så beslut jer dog. Hvordan kan du være så slank, når du lige har født? Har sgu ikke lyst til at slå dig? Jeg får du ikke lyst til at slå mig, så jeg skulle da også godt ud. Du er 12 år gammel, det tæller ikke. Det er mine venner, og nu går de og slikker hende i røven som en flok lemminger. Jeg tror ikke lige, det er det lemminger, jeg er kendt for. Jeg kan ikke stå sådan her, min patter kvæler mig. Jeg napper lige ham her, så kan I bare lege videre. Hvad laver du? Det er mit barn. Måske vandt han den første krig, men han har ikke vundet slaget. Det er omvendt. Og du synes ikke, det er en overdrivelse at tage Angela Merkel med? Hvem siger, at Bjørn er stærkere end dig? Er det bare mig, eller var det lidt hyggeligere, dengang vi talte om sprængte skeder?